Zealandia Retail er for dig, der ønsker at blive uddannet til at styre en butik. På uddannelsen bliver du undervist i butiksdrift, salg og økonomistyring. Som studerende lærer du, hvordan du laver salgsaktiviteter og styrer butikkens drift. Du lærer også, hvordan du bliver en god sælger og yder god service. Uddannelsen veksler mellem skole og praktik. På skolen får du undervisning i fag som erhvervsøkonomi, IT, handel og service. Derudover skal du også følge fag som dansk og engelsk. Du kan afslutte som butiksmedhjælper, salgsassistent eller som salgsassistent med profil. Salgsassistenter og butiksmedhjælpere arbejder som ansatte i butikker, supermarkeder og stormagasiner, eller de kan åbne egen butik. Du kan videreuddanne dig med for eksempel en akademiuddannelse i ledelse. Du kan også uddanne dig til handelsøkonom, markedsføringsøkonom, designteknolog eller serviceøkonom. Hvis du er interesseret i at studere på Zealandias retail-linje, kan du kontakte Jette Marie Nielsen på telefon 28 44 20 11 eller mail jmni@sceu.dk.